alle sammen og rigtig mange gange velkommen til den her vlog. Jeg tager jer med på et shoot. Dem, som jeg skal på shoot med, det var nogen, der vandt et fotoshoot på min Instagram for en måneds tid siden. Hvor at hvis man så har lyst, så vil jeg vlogge det. Og dem, der så vandt, de vil gerne have vlogget det, så det har jeg tænkt mig at gøre i dag. Og så vil der komme de sidste færdige billeder op til sidst i videoen. Så synes jeg, det er sådan lidt mere fedt at se, hvad det egentlig ender med at blive til. Yes. Sorry, fordi mit hår er vådt, men jeg har lige været i bad. Det skal man jo også huske. Jeg skal hen til bussen om 20 minutters tid, og det bliver bare fedt. Ej. Det er fint nok. Jeg kan faktisk godt lide at køre i bus, fordi så kan man sådan sidde og chille. Jeg vil egentlig bare starte den her vlog. Det har jeg gjort. Og så må I have en god dag derude, selvom at når I ser den her, så er dagen slut. Men I må have en god dag, når I ser den. Jeg er nok den dummeste på den her jord. Så går jeg ned til bussen for at tage bussen. Så kommer jeg til at tage den tilbage igen til mit eget hjem. Det er klogt. Du kommer her for sent derind. Men jeg har lige skrevet med pigerne, og de går bare og kigger lidt. Så det er perfekt. Men det er bare sådan typisk mig stunt, ikke at vide en skid. Så det er super fedt, Natasha. Sådan. Nu har jeg fundet pigerne, og kan I lige sige, hvad I hedder? Hej, Ida. Og med du. Nu skal vi lige bare tage nogle billeder, og det bliver bare nice. Har vi fundet det første sted og taget nogle billeder der? Yeah. Føler I det okay? Ja, yeah, det er rigtig godt. Ej, det er godt. Sådan, det kan vi lige høre. Er det godt? Ja. Er det godt? Ja. Lige nu der går vi og har været tre steder, tror jeg. Er det ikke tre? Jo. Og nu skal vi finde et sted, hvor pigerne lige kan skifte noget tøj. Og nu larmer det mega meget, så det er lidt noget andet. Hvad med herinde måske? Ja, det kan vi. Jo, det kan vi. Kan I godt skifte herinde? Ja. Perfekt. Ej, der kom sol i bæret. Hej. Husk at abonnere på Natashas kanal. Ja. Yeah. Og følg hendes Instagram. NV Fotos og Natasha Vind. Det er så dejligt at få at vide. Og det har været mega hygge. Ja, det var mega sjovt. Hvad hedder jeg på Insta, så sætter jeg lige den. Okay, de står her på skærmen, og min står også her på skærmen. Og så vil billederne komme ind nu. Og så ses vi bare i min næste video. Yeah. Tak fordi du var med. Tak fordi vi måtte. Hej. There's nothing good about you. You never got into me. I listen when you prove it.